Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Fakta Tysklands blandset slik kun 3,99 per 100 gram. Jeg synes, det har været en rigtig positiv start. Folk omkring klubben og på holdet har taget rigtig godt imod mig, så alt i alt har det hele været meget positivt, og det har været en fornøjelse at komme ind og blive en del af den her klub. Er der noget, der har overrasket dig i klubben? Jeg ved ikke, om der er noget, der har overrasket mig, men jeg synes, at setup'et omkring klubben er rigtig godt. Det giver os nogle gode faciliteter, vi kan bygge videre på, så men jeg vil ikke sige, at det er en overraskelse, men det er noget, som jeg sætter pris på. Hvad betyder det for en ny mand som dig at komme på sådan en træningslejr, som vi er på nu her? Ja, det betyder altid noget, når man er ny på et hold. Man kan forhåbentlig lære de andre spillere lidt bedre at kende. Man får meget tid sammen med dem. Så på den måde kan man knytte lidt relationer. Og så er det klart, når vi også træner to gange hver dag, så lærer man meget at kende ude på banen. Så for mig er det positivt. Og så er der godt og vel halvanden uge til Superligaen starter op. Hvordan vil du beskrive optakten indtil videre? Indtil videre har det været hårdt. Mange træninger, høj intensitet, mange løb. Men det er også sådan, opstarten skal være. At man kan mærke sin krop efter træningerne. Så indtil videre har det været hårdt, men godt. Men man begynder at kunne se enden på det. Som du siger, der er kun halvanden uge til Superligaen starter nu, og det glæder jeg mig personligt rigtig meget til. Så bliver det også et gensyn med Superligaen for dig. Hvordan bliver det? Jamen, det glæder jeg mig der til. Jeg tror ikke, det bliver så meget anderledes som at spille i andre ligaer. Selvfølgelig er det lidt omkring spillestilen og sådan nogle ting, men det ser jeg frem til og glæder mig til at komme i gang. Efter Midtjylland, så kom du til Darmstadt, og så var du udlejet til Roda og så en kypriotisk klub. Kan du prøve at sætte nogle ord på, hvad du har lært i de år, hvor du har været ude? Ja, jeg synes, det har været tre meget forskellige steder. Så på den måde har jeg taget noget erfaring med for alle tre steder. Tingene, man gør tingene i udlandet, er en del anderledes end herhjemme. Så på den måde synes jeg, at jeg kommer hjem med en fyldt rygsæk, med noget erfaring, som jeg forhåbentlig kan dele ud af og hjælpe med på holdet. En fireårig kontrakt her i Sønderjysk, kan du prøve at stille et ord på dine forventninger og ambitioner for den tid, den kontrakt den løber? Ja, først så er det forhåbentlig at hjælpe klubben med at nå deres målsætninger, vores målsætninger. Og selvfølgelig også forsøge at bygge på mig selv, både rent menneske, men også som fodboldspiller. Og så må vi se, hvad fremtiden bringer. Muligvis et nyt udlandseventyr. Det synes jeg ikke er udelukket, men det må vi tage løbende. Og i første sammenhæng handler det om, at jeg skal blive mig fast her på holdet og forhåbentlig være med til at løfte holdet.